Den har jeg set en pornofilm. Det har jeg også. Sådan er det. Bananer. Jeg er faktisk en mand. En gang så spiste jeg på McDonald's. Så blev jeg stor og tyk og mega klam og vammel. Fed. Hokus pokus. Frederik, vi kan simpelthen ikke blive sådan her. Du ved, hvad jeg mener. Jeg ved simpelthen ikke, om det er en kvinde eller mand. Men prøv lige, hun har overskredet virkelig mine grænser. Du ligner en, der har set Benjamin Lassner. Benjamin venter i det mørke tårn. 10 sekunder. Jeg må indrømme, at jeg altid har haft en svaghed over for George Michael. Take it away, Buster. Luk for det kattejammer. Det er garanteret Harry Potter. Det er ikke til diskussion. Men mindre du ved om det, eller... Hvis du vender, får du en cykel. Hvad fanden er en cykel? Er det ligesom dem mongol derovre? Det er fandme en aftale, det er. Hvem fanden er det, der går og starter rygter om, jeg er med i et band? Romy and the Dodos. Det er kraftedeme klamt, for det er jeg ikke. Jeg er mod bøssekælhed. Jeg siger dig, jeg kunne fandme godt have brugt en ny cykel, mand. Jeg blev nødt til at nøjes med Mads, du ved. Bikini Møller, ikke? Altså, han er god nok, men inderst inden der er han sgu ikke lige den bedste, man kan få. Altså, jeg har haft andre, der var bedre. Altså, inden for den halvblodsprins der, som han nu er. Det... Og så er de hvide, ikke? Det... Ja, jeg kan godt se, at du er lidt racist. Ja. Jamen, det skal man stoppe med. Ellers får man til med over. Du er måske mere til de sorte, jeg ved ikke. Det er ikke med dig jo. Men nu skal du høre, min dreng. Jeg fik Mads, da jeg var 12 år gammel, og jeg har fulgt ham lige siden, ikke? Men det var sjovt dengang, fordi at der var dyresex jo ikke ulovligt. Men nok om mit sexliv, ikke? Nu er mig og Mads jo, nu skal vi ud og køre en tur på min gamle cykel her, og så ses vi igen jo. Og der er numser alle steder. Ja, der er numser alle steder nu. Hvor end jeg går, så er der numser alle steder nu. Og der er numser alle steder nu. Sluk for det larm. Vi mongoler kan vores kram. Tandbørster, det kan vi fandme lide. Ingen kan forhindre med at pølle på gulvet. Det er da også pisse klamt. Hvad kalder du mig? Spiller jeg fandme den sang igen, og så kan jeg godt sige dig. Så har du bare ikke en pisse skulle have sagt det. Er du med, kammerat, hva'? Du er fantastisk. Jeg har spist din pølle, og den var perfekt. Og der er numser alle steder. Ja, der er numser alle steder nu. Hvor end jeg går, så er der numser alle steder nu. Og der er numser alle steder nu. Hvor end jeg går, så er der numser alle steder nu. Det er Søren Paul, og jeg er tilbage igen. Og der er numser Benjamin Lassner. Du har fået en ny follower på Instagram. Numse lokale. Så mange numser, at vi burde betale. Jeg kan lide numser, der kan kommunikere. Jeg kan lide baller, der kan provokere. Og folk spørger om festen stopper her.